Er det et fugl? Er det et fly? Nej, det er Superman. Okay, nu kaster jeg hovedet ud. Ja! Sådan der gør de jo. Forlænder udover. Okay, jeg er klar til at se mig forlænder udover der på en. Ja! Okay. Ja! Patrick, jeg lider nu. Okay, jeg må ikke. Men nu. Okay, nu laver vi en ordentlig fisk, nu kommer nærmest. Så. Okay, jeg prøver at lave en. Jeg laver en. Seriøst. Så jeg ser på igen. Ja, sådan. Men jeg tror, der stod pause.